ting med Eusebio. Kan se på den defensive midtbane. Der er ikke så mange muligheder frem banen. Man finder Ronaldo her. Det er godt det her. Messi over til venstre benet. Messi! Øj, det er godt det der. Det er på meget lidt plads. Og han ved jo godt, den skal over til venstre benet. Præcis. Men han kommer alligevel. Jeg ser Eusebio presser på. Det bliver så ikke mødt. God ting det her. Ronaldo. Og han kan afslutte derfra. Og gør det også! Benet. 1-1! 1-1, okay. Og det er så lidt på samme facon, som han kom til den store chance før. Det her vendinger. Nogle gange kan det faktisk næsten være ubehageligt at komme foran tidligt i kampen, fordi så på en eller anden måde så ændrer ens mentalitet og fokus lidt. Man tænker, okay, nu er jeg foran, nu skal jeg bare ikke lukke nogen mål ind. Det er så en lang kamp, så specielt når man er mod modstanderen af den her kaliber. Åh, jeg igen 2-1. Han er flyvende nu. Yeah. Tre chancer, to mål. Og to angreb i streg jo. Manden er kommet for at bevise hans værd. Lad os se her, ja, Kjeldgaard. Sidste mulighed i første halvleg. Ronaldo! Indersiden af stolpen. Prøv at se en spiller som Ronaldo, fra han står helt stille. Nogle gange så ligner altså bare det tilskuer. Og se, åh, godt her! Det er godt, Eusebio! 2-2! Angriber, så flot, man. Bare kick off, holder han bare på bolden. De kommer til chancen, ja, det gør de. De har bolden. Ja. Ja. En fornøjelse. 2-2 nu, Jacob. Og det kan altså være de her. Det er en lille... Ja, ej, nu kommer den fejl der igen. Så giver han den faktisk væk. Så er det Niklas Jarpesen med sidste mulighed. Og det kunne betyde meget et mål her. Og jo, Ronaldo og Pelé forsøger indspillet. Ja, det bliver 2-2. Eusebio, Pulic. Tålmodigt opspil her. Messi. Det er godt spillet, det her. Ja, så han i lidt her. Oj, det er okay. Og det er også første gang, han overhovedet kommer frem, jo. Ja, lige nøjagtigt. Og lidt tidligere i spillet, det var han altså i en mulighed eller en position, hvor han kunne have skudt. Vælger så at spille den tilbage, og så får han muligheden her i stedet for med Ronaldo. Det er flot. Ja, det er vel også nogle erfaringer, der kan gøre en til en bedre FIFA-spiller. Præcis. Også rent mentalt. Lige nøjagtigt. Kan ja, det er en god første gang. Men er det der! Det er et sindssygt mål. Det går så stærkt. Ja. Se, hvor hurtigt han vender på den. Ja. Bare lige. Ej, det er vanvittigt. 1-1 nu. Jamen, nu bliver det lidt for shaky her. Ronaldo! Oj! På stangen. Ja. Det var pæ. Messi, så kommer han derindad. Det er flot. Ronaldo! Helt væk. Han står der. Nej! Han har trukket målmanden helt ud til venstre. Det tror jeg ikke, Aargaard ser. Det her også. Helt frem i fælde. Åh, der er en god mulighed her. Ronaldo, hvad har du lyst til? Ned. Oj! Van Dijk lige ved at... Nej. Oj, Aargaard. Jakob, det var da fuldstændig vanvittigt. Ja. Kan vi nå det? Nej, det er for sent. Det kan vi ikke. Nej, det bliver en sejr til Randers.